Hej og velkommen til den her video. I dag er der en ny glitch, eller jeg vil ikke kalde den ny, men den er sådan en gammel glitch fra da Vortle udkom i Fortnite, og den er rigtig sjov. William, få lige båden ind. Stop. Må jeg gøre det? Så kan du sætte dig på bagsædet. Bare lige hoppe ind på bagsædet. Det du gør, er du... Vi skal bare lige lette den. Oh, det var ikke meningen. Okay. Og får du den sat herind. Sådan der. Oh. Og William, sætter du konen? Sætter du også lige topkonen og sådan noget. Så topbygning. Og så K. 3. 2, 1, så holder du 1, så kommer du helt herop. Og hvis du har lyst, kan du også bygge Skybase. Nå, men det var alt for videoen. Nå, ses. Hej.